på en fransk sejlbåd, en Jeanneau 43 Sonner Dussault, cirka 13,5 meter lang og cirka små 5 meter bred, og har en mast på cirka 14 meters højde. Når skibet i virkeligheden går sin gang, så kommer der en rytme, som man lever fuldstændig ind i og kan forsvinde hen til og bare være en del af. Og så er det, at ens sindstilstand den kan flyttes. Jeg har selv prøvet at sejle over land. Det havde faktisk, har jeg gjort det for ikke så mange år siden, men da jeg var yngre, der sejlede jeg, der havde over 5 gange. Og der kan man godt, hvis man sejler alene, blive lidt enfoldig. Men en ting er sikkert, det er, at man bliver et med havet. Og man kommer hjem med et fuldstændig åbent og klart sind. Det er faktisk som at få en hovedrengøring.